vi er gået i gang med at åbne. Zoes del af kortene, ikke? Okay. Hendes bunke med kort, og kan vi sætte hende, så jeg kan hele åbne senere. Jeg sidder her ved spisbordet, og så er jeg ved at løse opgaver omkring Pokémon'er. Hun har fået sådan et fint Pokémon-blad her af mig, og jeg har også købt et blad til Haley. Hvad er det for et blad? Det er bare... Ja. Jeg var jo til kiropraktor i dag. Min lillebror kom og passede Zoe, imens det var klokken 7:45. Så de sad nede på en parkeringsplads i Roskilde, imens at, jeg lige var inde. Og så gik jeg igennem en menu for at komme derhen, og der... så det her blad, hvor der også var sådan nogle svedbånd, og der var sådan nogle til armene og noget legetøj. Tænkte jeg, at det ville Zoe elske. Og hvis der er noget Zoe, hun elsker, så er det altså Pokémon og Minecraft. Er det ikke rigtigt? Ja. Og Roblox. Men, og Among Us. Men det gode ved Zoe er, at hun vil rigtig gerne lære ting. Og hvordan lærer du bedst? Hvornår lærer du bedst? Når det er noget, du godt kan lide, er det ikke rigtigt? Er noget op. Ja, at lave opgaver, og det er noget, der er spændende for Zoe. Så altså, vi har jo meget unschooling herhjemme, hvor vi faktisk lærer, når lysten opstår, og muligheden er der. Og lige nu vil Zoe rigtig gerne lave de her opgaver, og der er rigtig meget læring i det også. Så nu sidder hun og gennemgår sådan et, hvad hedder sådan noget? Et kæmpe måde, der står ikke et atlas, men en håndbog, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men alle Pokémon'erne, eller i hvert fald mange af dem, jeg ved ikke, der er ikke de nye, tror jeg, men så kan hun gennemgå alle Pokémon'erne, og lige nu hun vil finde ud af, hvilke typer de er, og det giver bare rigtig god mening for Zoe. Altså jeg tænker også, er der ikke sådan en logik i den her bog her? Det er måske regionerne, og ikke... Jeg tænker, hvis I kigger i vand, ikke? Ja. Det er lillet. Eller hvad? Der. Nej, steel water. Okay, det er jo heller overhovedet ikke logisk. Ditto. Normal. Jeg ved ikke, hvad logikken er i den her. Dragonize. Jeg har ikke set det. Har du set? Det er Magikarp. Ja. Ja. Der er et spil i her. Fire. Pokémon-blad. Nu har vi været op og hente figurer okay. Og en terning, og så skal vi slå en etter. Nå, så skal jeg bare blive stående der. 5. 1, 2, 4. Der står stop, kæmp. Der står der kæmp mod chesspin. Slå 3, 4, 5 eller 6 for at vinde denne kamp. Bliv stående på feltet, indtil du vinder. Så du må ikke slå en 2 eller en 1, du skal slå 3. Men så må du godt gå videre. Ja, så må du vel rykke 3. I bukke. Så er det min tør. 6. Jeg kan kun lige at... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er det et sjovt spil? Ja, hæt. Du er altså hurtig til, at du slår nogle høje tand. I bukke. 4, 5, 6. Det er meget smart at bruge Pokémon-figurer, hva'? Hæt. 2, 1, 2. Så. I Lille, får vi lige, hvad der fandt jeg faktisk lige nogle gaver. Haley har 2 primære lærer. Og den ene ved, at jeg elsker lys og rød, det har Haley tit sagt. Jeg fandt her Good Vibes Only. Som vi har købt en til hver. Og så har vi også købt dem her. Og så vil jeg prøve, hvor der står, bare guld, du er guld værd. Og putte ned i kroppen her. Så, og så måske en lille, et armbånd eller andet fra Haley. Er de ikke fine? Det er sådan en, ja. Drikkekop her. Og det her var det blad hele hun får. Jeg elsker Barbie. Det er en alpaka. Alpaka, jeg ved ikke, om hun taler det. Mm-hmm. Den får hele. Og vi købte for 400 kroner i Lidl, men prøv at se her. En mega kæmpe kodyl bunke. Der er en 18 kort. Og så fandt jeg sådan 2 thundersticks i forhold til fodbold. Så det var altså det, jeg købte i Lille. Oversæt nattøj til Zoe. Jeg har tændt dem. Der er 9 i hver bunke, så der er 9 kort til hver. Fik.
Det er virkelig for meget. Vi skulle kun have fået 4. Så, ja. Vi er gået i gang med at åbne. Zoes del af kortene, ikke? Ja. Hendes bunke med kort, og kan vi sætte hende til, så jeg kan hele åbne senere. Hvis hun vil, altså. Ellers så kan du få lov. Ja. Nu er Zoe den, der spiller mest fodbold, skulle jeg til at sige. Er mest fodboldinteresseret. Ja. Ja. Når Zoe åbner de her kort, så det hun faktisk allerhelst ved, det er faktisk at få hvad? Fodgamer. Danmark anfører, erfaring, stort talent, debutant, anfører, playmaker. Det er jo sådan, ja, det er bogen her, det er sådan forskelligt. Debutant. Han er nummer 2, simpelthen ham her. Radu. Ui, playmaker. Anfører, playmaker og playmaker. Stadig ikke fået nogen danskere. Nu ser vi lige om den sidste, den er en dansker i, så vi krydse fingre, hvis du... Ja, vi har stadig de andre 9 kort fra Haley, ikke? Der er heller ikke så mange danskere, jo. 52. Nej, det går ikke. Nå, skidt pyt. Men jeg kan godt, at vi har gav på hovedet nu. Vi har der, er det ikke Kaspers Michael, eller er det Peters Michael, vi har? Vi har nogle af Michael. Vi gør Michael. Vi har nogle af dem i hvert fald, ikke? Og der var en til, vi havde. Det er Michael. Er det Michael? Ja. Nu har vi 2, vi har bytter med. Din hjælp, farfar. Farfar siger, ja, det er min hjælp. Den har jeg på når. Kom nu, farfar. Vi laver pizzasnegle. Og pølsehorn, og så laver jeg en sandwich. Jeg har købt sådan et baguette her. Og laver noget vandmelon og nogle chips. Fordi det er i frosten. Ja. Hvor er du henne? Jeg skal bare ind. Ind i stuen og finde min hjelm. Ida råber, er den også en hjem til mig? Er der også en hjem til mig, Rapunzel? Mm. Haley, jeg har brug for, at du får lavet en tegning. Ikke lige der sekund, men til Thea og til Christina. For jeg har købt en gave til dem. Til Thea. Og... Kan du give dem den her til? Er det ikke noget med Christina godt kan lide lille lyserød? Og så har jeg købt nogle her bolcher, som er med guldpapir. Så vil vi lave et kort, hvor du står på. Du er guld værd. Jeg har vasket dem her, så de er rene nu. Og så tænkte jeg, så kunne man putte nogle af de der bolcher hernede i. Og så kunne der også ligge en lille tegning eller et lille bitte kort hernede i, hvor du har tegnet på. Jamen, hvad står der der? Good vibes only. Kun gode vibrationer. Er jeg glemmer noget i det? Nej, det er sådan imellem der. Er de flotte? Tror du, de bliver glade for dem? Jeg kunne have kendt ud, jeg har hun. Jeg vil også gerne have sådan. Jamen, det får man. Nu kan man så med ryste. Du kan lide alt. Du vil have alt. Det er kendt. Det passer nærmest. Så. Og så kan du tage 5 mere ned i hver. Ja. Perfekt. Så skal vi lave et lille kort også, som vi også skal have stukket hernede i jeres. Er de flotte? Ja. Efter jeg var til kiropraktor, så købte jeg noget til Zoe. Jeg har også købt noget til dig. Kunne du tænke dig det? Få lukket øjnene. Lukker du øjnene? Ja. Vend hovedet mod mig, men luk øjnene. Er du klar? Ja. Så kig. Åh! Kan du få den? Ja! Ej! Hvad er det, der er på der? Ved du, hvad det hedder? Barbie! Ja, det er Barbie, men hvad er det der? Det er en hest.
Mara. Pony. Mara. Den har en længere hals. Kan du huske, hvad sådan en hedder? Lama. Tæt på. Alpaka. Ja, det er en alpaka. Det er sådan en der. Er den sød? Er det en god overraskelse? Ja. Tror du hun kunne lide det? Ja. Nej, jeg kan hjælpe dig. Nej, nej, fordi pas lige på, at du ikke får klippet ned ting. Jeg kan hjælpe dig. Jeg kigger lige bladet ned. Ej, mor, de der serier har jeg set. Og så er der en masse opgaver i det der blad der. Ej, jeg tror, man skal dreje på. Her er der mad. Her er der en børste. Her er der en skovl til at samle lort op med, tror jeg. Og her er der en spand til lorten. Eller til vand. Ej, det er jeg glad for. Så kan jeg lege. Og der er der en børste. Tak. Og så kan jeg lege, at min barbedukker har fået en hest. En alpaka? Nej. En alpaka? Er den fin? Ja. Yeah. Der er meget plastikagtig under. Men sådan er Barbie vel. Det vil jeg hårdt have, ikke? Der er bare helt... Men man kan... Men jeg tror, man kan sætte den hen. Nej, jeg tror, man kan stå skærm. Men så er det simpelthen en slags opgavehæfte blad her. Zoe har fået en Pokémon. Må jeg se den? Det tænkte jeg ikke, du gad at have. Er det det her, der hørte med? Ja. Er det her? Mhm. Er det her... Er det småkopper? Prøv lige at se her. Vi fik 18 pakker kort i dag, da vi handlede. 18? Ja, så Zoe har åbnet 9, og nu kan du også åbne 9. Så kan du se, om vi får nogle, vi ikke har. Pas på, at de ikke går i stykker, ja. Er det en sød alp? Vi fandt lige ud af øjnene her, altså klistermærker. Ja, lidt lige til. Ja, den er måske lige lovligt billig nok, den her. Men, ja. Hvad kostede den? Det ved jeg ikke. Penge. Der er stadigvæk ikke nogen dansker. Vi må kigge videre. Er I klar til SFO-fest? Ja. Sommerfest, det er lidt overskyet. Vi satser på bedre vejr, ikke? Jeg har ikke sluttet vloggen. Vi var til sommerfest. Jeg fik lige filmet Haley. Jeg tror, jeg prøvede at filme Haley greb. Jeg ved ikke, om jeg fik det gjort. Men Haley legede med alle vennerne. Så det var mega cool at begynde også at lege. Jeg snakkede med møderne og med handicaphjælperen og sådan noget. Det gik mega godt. Men det sluttede jo sent. Så pigerne kom mega sent i seng. Så det skulle bare gå hurtigt. Men nu vil jeg sige tak, fordi I så med. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen, og ses næste gang. Hej hej. Peace out.